Vi skal rebrande Swampen, vores Roskilde Camp. Siden 2011 har Clean Out Loud arbejdet aktivt for at skabe et campingområde, hvor det grønne... Nej, ikke. Skal vi ikke samle de andre? Det fungerer ikke helt, det her. Vi vil gerne blive og hold op! Hør der! Swampen skal rebrandes. Swampen går godt! Hej, vi hedder Camp Swamp, etableret i 2016. Vi afholder en bar til lave, studievenlige priser, og hele omsætningen bliver doneret til plantedsk3.dk, så vi kan gøre Swampen, Roskilde og Danmark til et grønnere og bedre sted.